I hese vikene ble kunngjørst at 38 år gamle Klas Kronberg Sunday spil sin sista heimadist 4K hvis han vel har merket kommer av Vetlen, og Klas, ja, nå lyder tøyene KI mot endan, og du har haft noen gauar, 4 masterøyter i 5 år, det er en av utlendingene som har vunnet mest ved KI og førskofele, og hvordan vil du takke sammen om med sitt tøyene i KI? Nej, det har været helt fantastisk. Det har nok været de bedste 5 år i min karriere. Jeg har vundet, som du siger, 4 mesterskaber på 5 år, og det havde jeg i hvert fald slet ikke regnet med, da jeg kom herop. Så det har været et flot eventyr. Og hvad har det været hatterpunktet i KI? Nej, det har må nok sige, at det har været Conference League i 23, og selvfølgelig mesterskaberne. Og hvad er det, som ikke kender KI som fælder? Nej, jeg er blevet taget imod som var jeg en færing, da jeg kom til klubben og har følt mig hjemme fra dag 1 af, så det har været en fantastisk sted. Og hvordan er det nu at skulle spille sin siste heimadist om nære få? Det er godt nok for distrakterne. Er det specielt nu at tøyene kommer at enda i fælderne? Ja, det er det da. Nu har jeg prøvet måske ikke at tænke så meget over det, men det bliver da vemodigt at spille den sidste hjemmekamp. Så håber at slutte godt af og forhåbentlig få nogle minutter. Og hvad har fremtiden at bjøre til her? Helt du frem og spille fodbold, eller er det når at lande verderende i fargen, eller hvad er det Vasse? Nej, jeg bliver i hvert fald værende her på Færøerne, men fodbold tror jeg ikke, det bliver. Så du har haft det så mye godt i fargen at du vil være det? Ja, det kan man godt sige. Så. Og venner af væver, så er det noget, som du har ladet om nu? Nej, det er det faktisk ikke, og det har jeg egentlig aldrig haft en stor interesse i gennem hele min karriere, så det bliver ikke noget trænerarbejde. Klas Kronberg, tak for det, og gå etter fremover. Mange tak.